Hej, det er så fra andagsbogen Alt for ham og Adolf Champers, gamle oversættelse, 24. marts, forringes ind i hans formål. Johannes døberen sagde, han bør vokse, men jeg forringes. Johannes 3, 30. Bliver du nødvendig for et menneske, er du uden for Guds plan. Det er dit store ansvar som arbejder at blive brudgommens ven. Er et menneske først blevet ramt af Jesu krav, ved du, at din indflydelse har været i den rigtige retning. I stedet for at række en hånd ud for at afværge vejerne, skal du bede om, at disse må vokse til det tidobbelte, til der ingen magt er, hverken på jorden eller i helvede, som kan holde det menneske borte fra Jesus Kristus. Jeg optræder gang på gang som amatørforsyn. Vi griber ind og hindrer Gud. Vi siger, det der er hint må ikke ske. I stedet for at vise os som brudgommens venner, bruger vi vores sympati som en hindring, og vedkommende menneske vil en dag sige til os, han var en tyv, han stjal min hengivenhed for Jesus, og jeg tabte ham af syne. Vogt dig for den forkerte måde at glæde dig med et menneske. Glæde dig for alvor med ham over det rigtige brudgommens ven. Det rigtige brudgommens ven glæder sig over brudgommens røst. Så er da denne min glæde bliver fuldkommen. Han bør vokse, men jeg forringes. Det der er sagt i glæde og ikke i sørgmodighed. Det må ende med, at de ser brudgommen. Og Johannes siger, at det er den hans glæde. Det er i hans glæde består. Det er arbejderens absolut udslettelse. Ham tænkes der ikke mere på. Pas på som en smed, til du hører brudgommens stemme hos en anden. Lad det kun forårsage, hvad ødelæggelse og forstyrrelse det vil. Og lad det gå ud over helbredet. Glæd dig med guddommelig glæde, når du hører hans røst. Du kan ofte komme til at se Jesus Kristus knuse et liv, før han frelser det. Sammenlign Matthæus 10, 34. Det var det.